intet tv-program uden kendte. Alle spørgsmål er stillet én gang. Nu stiller jeg dem igen. Velkommen til Kendisrouletten. God aften og velkommen til Kendisrouletten. Frederik Fetterlein. Hej. Tak fordi du var med. Det var så lidt. Det er rouletten. Ja. Har du mod på at spinde den alt hvad du kan? Ja. Er det bare at gå i krig? Jeps. Blad til. Nummer to. Det er spørgsmålene fra Woman. Du, kender du det blad? Ja, sådan lidt. Det er ikke mit favoritblad, men jeg kender det. Har størrelsen på mænds boller betydning? Puh, det ved jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke. Ikke kæmpe betydning, nej. Jeg vil svare nej. Jeg har jo ikke det rigtige svar, det skal du godt vide. Okay. Hvad siger dit lingerie om dig? Min lingerie om mig? Nu går vi ind i de svære spørgsmål, ikke? Den er jeg ikke helt med på, men det siger, jeg tror ikke, den siger så meget. Kan en mand tisse, mens hans tip er oppe i mig? Den er ikke let, ven. Har det virkelig stået i bladet, det der? Det står der. As we speak. Et gæt vil være ja. Jeg ville ønske, at jeg kunne stille dig nogle rigtige spørgsmål. Men det er imod konceptet. Men du har ikke svaret på det. Du har ikke svaret på den her? Nej. Nå. Så hvordan finder jeg ud af svarene? Du har svarene. Okay. Så man kan ikke svare forkert? Det er mig, der stiller spørgsmål. Er vi kærester nu? Også to. Jeg vil nok svare nej. Er der noget, du har lyst til at spørge mig om? Har du svaret det samme, som jeg havde gjort på de spørgsmål? Det er da et godt spørgsmål. Frederik, kan du lide kagecreme? Det ved jeg. Jeg kan lide alt. Er det min gave? Du skærer sådan en her. Ej, så får jeg aftensmad i dag. Det er perfekt, man. Jeg har ikke købt den. Og tusind tak, fordi du var med. Tusind tak. Det var fantastisk. Det godt. Ja, du kan bare... Følg med. Ja, bare gør det.